Men velkommen på program Slots. Mit navn er Egon, og jeg er rundviser her på Slots. Det vil sige, når jeg sådan til daglig går rundt og viser så frem, så er det jo, og fortæller jeg mest om slottets historie tilbage fra 1231, og måske allermest om de sidste 11 år. Fik ny ejer for 11 år siden, og der havde slottet stået tomt i 25 år. Så der er sket rigtig, rigtig mange ting. Men i aften, der er mit arbejde faktisk meget, meget nemmere, fordi der skal jeg kun fortælle jer om spøgelser og ånder. Og altså nogen, der har boet her, og stadigvæk bor. Og vi kan starte med at finde ud af, hvad er en ånd og hvad er et spøgelse? En ånd, det er en, der er død og har forladt denne jord. Er kommet derop, vi alle sammen skal en gang. Vi skal have det godt. Men som en eller anden grund er vendt til ned igen. Måske fordi vedkommende har nogen her på jorden, som han eller hun holder af, kan se, at de har nogle problemer, er kommet ned for at hjælpe. Og et spøgelse, det er også en, der er død. Hvad er det en, der slet ikke har opdaget det? Det kan være et biluheld, tovsten i hovedet, eller hvad ved jeg? Vedkommende ved det i hvert fald ikke. Og så kan jeg starte med at berolige med, at vi har ingen falske spøgelser her på slottet. Det tør vi ikke. Jeg læste, man haft det over på Eskov, og det var den kvindelige gæst, det blev så forskrækket, at sådan kom en spøgelse springende frem, at hun slog det ud. Så det tør vi ikke. Men se, det medfører så til gengæld, at hvis der er nogen, der puster vores gæster lidt koldt i nakken eller niv dem forskellige steder, så er det altså den ægte vare, der gør det. Med mindre selvfølgelig vores gæster går og driller hinanden. Det kan jeg ikke rigtig tage ansvaret for, jo. Se, der er lavet forskellige undersøgelser over mange danskere, der tror på ånder og spøgelser. Og den første, jeg fandt på internet, den viste, at over 80% tror på dem, og 20% har mødt det. Men sådan med lidt nærmere eftersyn, så viste det, at der var en meget alternativ side. Så normalt er det ikke det, der gælder vores gæster, men Gallup, et andet kendt analyseinstitut, lavede for en del år siden en undersøgelse, der viste, at en tredjedel af alle danskere tror på ånder og spøgelser. Jeg håber da, at når man har været med på sådan en rundvisning, tja, er det så flere, der tror på dem. Den første, jeg vil fortælle jer lidt om, det er Hans Jack. Han kom her på slottet i 1664. Han var en krigsherre. En professionel soldat, så at sige. Det tog rundt i hele Europa. Kæmper og slås for den konge eller fyrste, der betalte ham mest for det. Han lavede også lidt i Danmark. Blandt andet i 1658, der blev han nu nævnt til kommandant i København, som på det tidspunkt var belejret af svenskerne. Hans Jack, han forsvarede København så godt, at svenskerne de måtte tage hjem igen. Så det skulle han have nogle penge for. Dem skulle han have Frederik den 3. Det var ham, der sagde, jeg vil dø i min rede. Men problemet var, statskassen, den var tom. Og så dengang, pengene blandt andet brugte polske lejesoldater, så der var ingen penge i kassen. Så i stedet for, så blev Hans Jack overdraget det, der dengang hed Møgelsen og Hus. Et slot i en elendig forfatning, som han bygger flot op igen. Da han så nogle år senere blev udnævnt til greve, så omdøber han det til Schackenborg. Så Kram Slot og Schackenborg har faktisk på 100 år haft samme ejer. Senere blev de delt. Schackenborg fortsatte ned på Schackenborg, men til en krig med slægten, brokken hos Schack, overtager her i Kram, og det var dem, der var indtil for 11 år siden. Se, nu kan vi ikke rigtig kigge ud i parken. Det er lidt mørkt, men der har vi en vandkunst, som har lidt med Hans Jack at gøre. Og en vandkunst, om det er sådan en fin ord for et springvand, men det er kunst. Den professor, der har lavet det, professor Torben Ebbesen, og koster det over et par millioner, så må det da være kunst. Kunstneren fortæller, at det, der inspirerede ham til at lave den på den måde, det var, at for 400 år siden var der også en vandkunst her på slottet. Hans Jack, han boede mest i København. Han kom til Jylland, så boede han mest ned på Schackenborg. Han skulle på jagt, kom han her til Kram. Så vandkunst består af sådan nogle store kugler, der står stovler oven på hinanden, og så vand, der går det nogle af de dyr, Hans Jack, han jagede. Men jeg synes nu godt nok, den kære professor har misforstået opgaven. Temmelig meget endda. Jo, fordi det med havl og havlgevær, så Hans Jack, det passer overhovedet ikke sammen. Hans Jack skød nemlig meget sjældent dyrene. Han ville ikke ødelægge pelsen, så han jagede dem, indtil de var så træt, at han kunne slå dem ihjel med en stav. Jeg synes ikke, det var en særlig pæn måde at jage på. Man brugte den jagtform dengang, kaldte det drivjagt, men det gør nu ikke mere endre rar at tænke på. Og det så han nok heller ikke opført sig lige pænt, da han slår sig rundt om Europa. Så det kan jo være, det er derfor, han er her endnu. Jeg anbefaler vores gæster, prøv at gå ud i parken omkring midnatstid. Der kommer Hans Jack gående ud. Vi kan se nøjagtigt, hvor han kommer fra. Han går ned gennem parken, ned i lunden. Lunden er så mere vildt voksende del af anlægget ud. Ned i kanten af lunden stiller han sig op på en stor træstup. Så bliver forvandlet til en stor sort hest, og to mindre træstuppe bliver forvandlet til to sorte hunde, og så jager han rundt ned i lunden. Lige indtil solen står op. Så kommer han rent tilbage, stiger hesten, og derefter bliver forvandlet til en træstup igen. Og det allerbedste ved den her historie, det er, den er sand.
Ja, vi er vidner på det. Til hver lørdag kl. 10 har vi en åben rundvisning. Man kommer bare halvanden time, hvor jeg går rundt og kigger på slottet og hen på Gamgård. Og det er sådan en rundvisning, der var den ældre her med. Og det er begyndt at fortælle om vandkunst, rækker han armen i vejret, men han måtte fortælle noget. Selvfølgelig måtte han det. Han kunne fortælle, at han var et barn her i Gram. Vokset op her i byen, sammen med en kammerat. Der bygger han en hule ude i Lunden. En aften fornemmer det. Nu sker det altså noget alvorligt. Nu sker det en ulykke. De kan høre en hest komme imod dem i fuld galop. For ikke blev reddet ned, så skyndte de at gemme sig. Så går hesten forbi, så rejste sig op og kiggede. Jeg kunne ikke se sporene efter den eller noget som helst. Og det er faktisk meget tankevækkende. For det var virkelig hans oplevelse. Han prøvede bestemt ikke på at bilde os noget ind. Så jeg tror på historien. Det er selvfølgelig i dag svært at finde ud af, hvad det skete dengang han var barn her i gang. Men jeg tror på den i det hele taget. Så har vi vedtaget her på Gammel Slot, at når gamle mænd de rejser op og siger noget, så tror vi på det. Og det håber jeg på, at vores gæster også gør. Når de skal rundt, så kan jeg i hvert fald gå og slappe lidt af. Men se, det er jo lidt om Hans Jack. Hans søn Otto Detlev har vi ikke så meget at fortælle om. Men det er jo hele tiden Hans Otto Detlev, Hans Otto Detlev. Lige inden den sidste, Hans Jack overdrog Schackenborg til prins Joachim. Der er nu for en 4 år siden på 3. udgangs Danmark og vendte tilbage til det pulveriserende liv i København. Og så det søn, Hans Jack, den anden, har vi heller ikke så meget at fortælle om. Men han nåede dog at blive gift 2 gange. Så han dør 1719, der efterlade han sig Anna Sofie. Hun er en utrolig dygtig og energisk dame. Hun driver Gram Slot. Hun er administreret Schackenborg. Hun er 4 godser på Sjælland. Desuden er der også den indstilling. Når man er ærlig, så skal man da have forbindelse til hoffet. Så hun køber en fløj af Malenborg, som på det tidspunkt er hun opførelse. Den bygger hun færdig, og så har hun den som en sakferie bolig i København. Det viser altså lidt om standarden her på slottet, fordi det er der, vores dronning bor i dag. Men se, når en Sofie kan gang i så mange ting, så kan det kun lade sig gøre, fordi alen har nogle bønder, de kan pine og plage og jage med. Det er hun ekstremt god til. Flanker mere og mere hoveri, mere og mere arbejde, mere og mere tiende, flere og flere afgifter. Så det var grunden, de trætte han. Det var så trætte han, de kaldte hende den gale grevinde. Det betød dog bestemt værd, hun var tosset eller skør. Nærmere tværtimod. Det betød, hun var gal og sønderjysk. Hissig, ældre og temperamentsfuld. Det var hun absolut. Så nu har vi nogle små historier om hende, når vi nu går rundt og kigger. Så jeg synes, vi skal starte med at gå op og hilse på hende. Så har vi det værste overstået, så lad os gå op ovenpå. Ja, se, Anne-Sophie, hun bor jo derinde. Så der skal vi selvfølgelig ind og se. Men jeg skal gerne lige stå her og samle lidt mod, inden man går derinde. Og så kan vi bruge tiden til at finde ud af, hvad det her det er. Ja, det er faktisk sjældent, det er nogen, der kan finde ud af det. Jeg har fået mange mærkelige bud. Kyskæsbælt og muldvarpefælder, jeg ved ikke hvad. Og jeg plejer gerne at give lidt hjælp. I fløjen overfor her, det vi kalder Østfløjen. Der kommer vi aldrig over og kigger, fordi det bor vores nye ejer, Svend og Sanne Brorsen og deres 4 børn. Der er den lille kasjot. Så der han er hængt. Så det er altså ikke en rar ting. Det er et strafinstrument. Håndjern. Så nu er det hele rustet sammen. Men den her, den kunne jo skrues ned. Og så fulgte de jo efter det ude i siden. Helt ned i bunden. Så der blev det jo plads herop til et par ordentlige næver jo. Ind med dem. Skruet op igen, så sad stramt. Og så hængt op i loftet. Så kunne man stå der og fortryde, hvad man havde gjort forkert. Og det skulle ikke mig til. Det var virkelig barske tider. Umenneskelige tider. Hvis vi var kommet dengang, så havde måske stået en træhast hernede på Slotspladsen, med en stakkels bondemand ovenpå, der blev invalid for livet, eller måske en gabestok, som lige stikker et hoved op hen og frem. Ej, vi synes, vi er så gode og rare humane her i Danmark. Ja, måske også i forhold til mange andre steder. Vi skal ikke langt tilbage i historien, så er det bestemt ikke noget prale af. Så nu synes jeg, at jeg har fået mod på at begynde til Anne-Sophie, så tør, så går vi derind og kigger og snakker lidt med hende. Ja, her boede Anne-Sophie, som sagt, inde. Og vi har besøg nogle klavianter. Det er kvinder, normalt i hvert fald, som kan føle, sanse og fornemme, hvad der er sket før tiden. Og de har altså fortalt os nogle historier, vi ikke vidste noget om i forvejen. Blandt andet fortæller de os, at den stol her skal vi smide ud. Synes vi faktisk er synd. Den er ret pæn. Og en af de få gamle ting, der er tilbage her på slottet, da Svend og Sanne kom for 11 år siden, var slottet tømt for møbler. Så derfor vil jeg gerne beholde, men de fortæller os, at den er så fuld af
angst og smerte. Hvis man var syg dengang, så var en behandling meget ofte overladning. Så satte man sig her i stolen, så blev det skåret i håndleden, så bundet fast til armlænen. Ideen det var jo, at så lukkede noget blod ud, og så dannede kroppen noget nyt frisk blod, så man kunne blive rask igen. Jeg kan forestille mig, hvad god hen, når smeden kom. Jamen, der er jo ingen tandlæger dengang. Og sidst de her små sorte stumper, de gjorde sådan, man ikke holdt ud mere. Så var det smeden, det kommer og trak dem ud. Men vi har en lille historie her om Anna Sofie. Vi skal forestille, at hun ser næsten på den her måde, en stol foran et bord, og så står den lille kammerpige og hjælper hende. For hun skal være fin i tøjet, hårdt sat op. Det skal være jagtselskab her på slottet. Og et jagtselskab dengang, det var noget helt andet i dag. I dag er det typisk en endagsforetelse. Dengang kunne det godt være en uge eller mere, for det er kun de fine, der skulle med. Så en Sofie, hun ser her, jager på den her lille pige, nu skal hun se, at blive færdig. Til sidst går det helt galt. Hun kunne se her, kigge ned på broen og voldgraven, hvor folk kom ind, og der ser hun de første heste, hvor hun kommer rullende ind over broen. De første gæster er lige på trapperne. Så hun springer op. Hun skal skynde sig ned og sige pænt goddag. Hun springer op, slår ud med armen for at skubbe den lille pige til side, så hun kan komme ned og sige pænt goddag. Hun rammer hende så uheldigt, at hun snubler. Falder herover, slår hovedet og falder om. Da man efter et stykke tid ikke kunne forstå, om hun gik op og kiggede, så lå hun her og var død. Kan man sige, hvad så? Små piger havde nok været, sikkert været nok af dengang. Men hende her, det var en helt speciel ung dame. Hun i hvert fald efterladt sig et evigt minde. Derinde under kakkelovnen, der er der en stor plet. Og jeg kan forsikre jer for, det er ikke snavs. Det er en blodplet, som ikke kan fjernes. Den er her til evig tid. Da vores nye ejer flyttede her for 11 år siden, der ville ikke fortælle børn noget om det her rum, de synes selv, det var så uhyggeligt, det var det også meget forfaldet, blandt andet kun noget plastik for vinduen, så børn skulle ikke videre. Men det gik kun en dag eller to, efter de to ældste var startet op i gamle skole, så kom de hjem fra skole, det stod for en sande, og siger, nå mor, hvad er det med den blodplet? Fordi der var nogen oppe i skolen, der fortalte dem om det. Jeg står og fortæller her, det er jo al min viden i Gram og Omegn, og så måtte sande jo fortælle historien om denne lille piges triste skæbne. Til tid efter, da han ældste datter besøger en kusine, og så kommer de og siger til Sanne, vi vil sove med en Sofie i nat. Åh, siger Sanne, er det en, du har lært at kende op i skolen? Nej da, det er jo en gale grevinde, de vil sove med. Nu var det som nævnt ikke nogen møbler på det tidspunkt, så der bliver lagt en stor madras på gulvet, hvor de så skal sove. Men det først er så vidt, det skal til det, så tør de ikke. De vil have Sanne med. Ret seriøst. Hun tør endnu mindre. Hun har oplevet så mange mærkelige ting over deres fløj, hun ville ikke med. Nu var hun også gravid med deres fjerde barn, det kan måske også spille. Men med det ville hun i hvert fald under ingen omstændighed. Og Svend, heldigvis, så er han en stor legebarn, så han vil gerne med. Så Svend og to piger lægger sig til at sove der, midt på gulvet på madrassen. Ud på aftenen, så sker der noget mærkeligt rum til hende ved siden af den sal, vi gik igennem. Hans jaksal, som vi kalder den. Der kom sådan nogle trippende lyde tværs over, og til sidst går det helt galt. Dobbeltdøren åbner sig lige så langsomt, mens den piver. Ja, det har vores dygtige håndværker desværre ødelagt. Og Svend kan fortælle, at de små piger, de er for længst gemt sig under dynen. Og på ham, der selv det mindste hår på kroppen, det har rejst sig. Men nu må jo ventevis lige vide, at spøgelser og ånder, de kan alle mulige størrelser, farver og fasonger. Det Svend, han ser, da han lyser over døråbningen, det omridset er nu helt sort. Det står og kigger ind her. Jeg holder altid en lille pause, altså lige for at få spændingsniveauet højere, men vi skal jo videre, så man hellere afslører, at det er sushi, det står der, og at sushi er vores søde og dejlige, rare slotsund. En sort labrador. Der var løven rundt på hele slottet og let af dem. Så fandt den mændelige her, så den til side af madrassen, så sov de alle sammen godt. Men Svend kan fortælle, det tog lang tid, inden pulsen kom ned på hvilepuls igen. Så det er jo en sød og skyldig historie. Faktisk en, vi starter med for at starte lidt blidt. Vi har dem heldigvis noget værre, eller bedre. Vi har blandt andet en, hvor den lem her over hjørnet, den går. Det er en vindeltrappe, og den går ned i kælderen. Det gør vi også inden så lang tid. Her kan vi se, hvor den starter hen. Det er jo sådan, at Sanne Sofie mangler et eller andet. Så kunne de unge piger komme op med den vej. Men Anna Sofie, den ældre dame, hun var faktisk enke her på slottet i 41 år. Så kom også andre den vej. Blandt andet amtmanden for Ribe. Amtmanden for Ribe skyldte 50.000
1000 rigsdaler. Det var en formue dengang. For at sætte lidt relief, da han sagde, købte slottet. Det var godt nok godt to generationer inden og efter at være på tvangsauktion. Der gav han kun 13.400 for det. Men der skyldte han mand for Ribe, altså 50.000 rigsdaler. Og resten af den historie, den får vi, når vi kommer ned i kælderen. Der går vi ned nu, vi skal dog ikke helt ned. Vi skal ind ved salen her ved siden af, hvor vi også har en lille historie. Ja, vi skal forestille os den søndag. Det ved vi, det var. Fordi Anne-Sophie, hun skulle i kirke. Men fordi det var søndag, så kunne tyne, så kunne de ansatte godt lave noget. Så Anne-Sophie går med gården ud der fra hans gemak, så ser hun, der står en lille pige og pusser vinduer. Anne-Sophie bemærker han lige, og, men fortsætter ned ad trappen. Da hun så kommer ned fra trappen, så finder hun ud af, at hun har faktisk glemt at få sin salmebog med. Så hun vil hoppe igen. Da hun så kommer op igen og kigger på en lille pige, så står hun og pusser på den samme rode endnu. Anne-Sophies verden betyder det. Hun laver ikke noget. Ellers ville der være noget videre. Så hun får skæld ud. Hun får et møgfald. Pigen tager for vand op. Hun er så rystende nervøs for Anne-Sophie, som de små piger er her på slottet, at hun spiller. Så det sprøjter ned på gulvet op på Anne-Sophie. Og så hun ikke var sur i forvejen, så blev hun det da godt nok. Hun beordrede, pigen skulle bindes her til kakkeloven. For at se hun til hende, så kan du sidde der og svede din dovenskab ud. Det var jo en barsk besked. Og den kaldte ikke grund her på slottet, fyret kakkeloven kan være lun og godt fik ordre til, du skal bare fyre dygtigt. Og så gik Anne-Sophie i kirke. Den lille pige var jo en frygtelig situation. Hun råbte og skreg om hjælp. Der var ingen, der turde komme og hjælpe. Hvad ville det ikke ske med dem, hvis Anne-Sophie kom tilbage fra kirke, og de kan gjort det, de får ordre til. Så resultatet er, da Anne-Sophie kom tilbage, åbner døren hen og kigger ind, så ser den lille pige stadigvæk bundet fast her til kakkeloven. Nærmest forkullet. Al den varme også har gjort, hun sådan skrumpet lidt ind. Tænderne, læberne trunget lidt tilbage, så tænderne blev sådan lidt fremstående. Som lidt god, lidt ond vilje, så ser det faktisk ud, som om hun ser og griner. Og det var det aller sidste, man skulle gøre, Anne-Sophie. Så hun råber, vas, laks du nok, hvor sådan ser du og griner. Alt er det tysk dengang. Dansk, det var et bondesprog. Og så får hun hen til hende, gav hende en lussing. Så hun bare blev til en bunke æske. Så nu ved I lidt om, hvordan Anne-Sophie er. Men hvis I tør, så går vi en tur ned i kælderen. Måske er hun det. Jeg ved det ikke. Vi går ned og kigger efter i hvert tilfælde. Ja, men så står vi nede i vores vinkælder. Og sådan en rundvis om dagen, så synes jeg, det er rigtig hyggeligt og rart hernede. Men om aftenen, det var hernede, man hængte og halssukker, landevejsrøver og krybskytter. Jeg synes bestemt ikke, det er rart. Men nu kan det være nogen, der ikke rigtig ved, hvad en krybskytter er, så man lige forklarer det. Se hen ved Gramgård, vores avlsgård, han. Der går en ord forbi. Og på Anne-Sophies tid, der har man lavet en dæmning nogle kilometer ind i landet, ude på noget af det her skjold af. Så det var blandt en meget stor sø, fyldt med fisk og ænder. Der var ingen, der måtte røre dem. Det var Anne-Sophies. Alligevel så var der to unge bønder, der skød en and. På en eller anden måde så fik Anne-Sophie det at vide, så de fik ordre til, at de skulle stille her på slottet. De nok rystede godt i bukserne. De skulle op og stå ret foran den gale grevinde. Det hun sagde til dem, det var, jeg har hørt, at I er glade for at skyde. Jamen det passer mig faktisk godt. For jeg har fået ordre for kongen om, at skulle stille mig så mange soldater. Så nu I tager hjem og hente jer sammen godt. Jeg ting og sager, stille her på slottet, og så skal I som soldat. Det her, det er en historisk kendskærning. De to mænd, de lå inde som soldat hver i 8 år. Så det jeg siger, to mænd inde som soldat i 8 år for en and. Det må være Danmarks dyreste and. Men nu ved I i hvert fald, hvad en krybskyt er. En, der skyder noget, som han absolut ikke må. Men se, vi har også en lille historie om Anne-Sophie og amtmanden fra Ribe. Det er faktisk rigtig, rigtig meget, det tyder på, at de kom lidt for tæt på hinanden. Anne-Sophie, hun blev i hvert fald frugtsommelig. Er det ikke et smukt ord? Jeg glæder mig hver gang, jeg skal sige det. Hun blev frugtsommelig, men det passede hende overhovedet ikke. Hun ville ikke have et barn.
Hun gjorde alt, hvad hun kunne for at slippe af med det. Men det var et sted, der vedholdende barn. Så hun var nødt til at føde det på helt naturlig måde. Men ikke så snart var det født. Med hjælp fra to unge piger her på slottet, blev det druknet ude i voldgraven. Kort tid efter forsvandt de to unge piger, og man og Sofie har skabt dem af vejen, at hun betalte dem for at rejse langt væk. Det er det så ingen, der ved i dag. Men under alle omstændigheder, så var det da en frygtelig historie. Den var faktisk så slem, at nu synes selv fanden, at det er for mig, der er det gode. Så han stiller her på slottet og siger til han, Sofie, nu er det for galt med dig. Du skal med mig. Se, det var hun jo naturligvis ikke enig med ham i. Hun barrikaderede sig, låste sig ind, så han ikke kunne få fat på hende. Og samtidig så sendte hun en mand afsted for at hente en præst i området, som var god til at tage sig den slags sager. Det var ikke fordi, det var ikke længere til området dengang, men det var dårlige veje, og det var på hesteryg, så det tog lang tid, inden præsten kom frem. Den her historie har jeg fundet i en gammel bog, og det står, at mens de ventede på, at præsten kom frem, så for fanden rundt her på slottet, gjorde der stå hej og lugte det ilde. Så det var ikke en rar gæst her. Men endelig så nåede præsten derfrem, og så skulle ham og fanden til at forhandle. Så herude på broen og voldgraven blev stillet et bord, to stole, og på bord to lys, og så skulle de i gang. Fanden siger selvfølgelig igen, det er for galt, mand Sofie. Hun skal med mig. Ah, siger præsten, så meget halster det vel ikke. Kan i hvert fald ikke bare lige vente til de her to lys, de er brændt ned. Den tænker fanden lidt over, jamen det kan jo ikke tage så lang tid. Og ellers så er han jo en fandens kal, så det skulle han jo nok kort. Så det går han med til. Men præsten er en forsigtig mand. Han er jo bange for, at fanden lover et eller andet, mens han krydser fingeren på ryggen. Så det ikke gælder. Så han vil godt have lavet en kontrakt, en aftale. Det går fanden om af til, så det er helt blevet skrevet ned. Men den slutning selvfølgelig, at det øjeblik, de to lys er brændt ned, så skal Anna Sofie med fanden. Men ikke så snart. Har fanden skrevet under, har præsten skrevet under, så slukker præsten lysene. Fanden, han bliver gal. Han bliver rasende. Han er på en snyt. Men det er jo ikke at gøre. Han har skrevet under. Og underskrift er gældende. Ligegyldigt om den sat på en bro ved Gram Slot, eller i himlen eller helvede, som er taget sted med uforrettet sag. Anne-Sophie passer naturligvis godt på lysene. Hendes liv afhænger jo af dem. Til sidst får hun dem viklet ind ud af vokstue. Bragt om til Gram Kirke. Den hørte hun i slottet. Det gjorde hun faktisk helt engang i 1930'erne. For hun bragt om til kirken, murte ind dem. Og så tænker hun, så nu er mit liv sikkert. Men vi må forestille os, det er ligesom en retssag i dag. Hvis man mener, at en dom er helt urimelig, en afgørelse er helt forkert, så appellerer den til en højere instans. Og det må vi forestille os, at fanden har gjort. For det sker i hvert fald det kort tid efter, slår lynet ned i Gram Kirke. Og det kan jo ikke lade sig gøre, uden det må herres gode vilje. Der går besked op til slottet, til Anna Sofie, kirken brænder. Normalt viste hun sig ikke uden for slottet, uden hun var pæn i tøjet, hårdt sat op, men her, der farves det. Udslået hår, natkjole, et sko på den ene fod, et tøffel på den anden, og fuldt galop i kirken. Men ligegyldigt, hvor meget hun skynder sig. Så kommer hun for sent. Da hun nåede om, der er den del af kirken, hvor lysene er murt ind, der er den brændt ned, og så skulle hun med fanden. Han står faktisk allerede og venter på hende. Så hun tager med ham, altså hendes sjæl. Så er det jo hans afsjælede legeme tilbage. Det skal bringes over på Gisegård. Et gods, hun ejer over på Sjælland. Faktisk et, som hun tager frem til manden i Ribe, da han ikke kunne betale hende de 50.000 rigsdaler. Da skibet ud midt på Storebælt, så bryder der en frygtelig storm løs. Bevær vær. For Rederiets kantsmiminal og flyet og broen bliver stadigvæk værre. Mesteren er ved at knække, og et sidste desperat forsøg smider man også Anna Sofies kiste ud. Så snart den er forsvundet under vandoverfladen, så bliver der blik stille, og de kan sejle land stille og roligt uden problemer. Den her historie er som sagt fundet i en gammel bog, og det står ikke noget om, hvad der sker med Anna Sofies kiste. Men det er i hvert fald en historisk kendsgerning. Skulle I have lyst til hende og besøge hende, så ligger hun i en stensarkofag nævnt under Møgeltønder Kirke ved siden af hans første afdøde mand, Hans Jacques den anden. Ja, den var ikke særlig uhyggelig. Jeg skal beklage, men jeg synes, vi skal gå lidt videre. Måske finder vi nogle historier, der er lidt barsker. Vi prøver i hvert fald. Ja, men så står vi nede i folkestuen. Det var sådan en gang ved tynet, hvis de ansatte ikke har noget at lave ovenpå, så må de slet ikke komme derop. Fortæl som mennesker, arbejde et langt liv på et slot, aldrig været ovenpå. Det er det, man nu kan se i alle de her engelske slotsæder, med upstairs and downstairs. Vi har et par små historier her nedefra. Se, nu har jeg fortalt, at vi har besøgende om klaviante. Den ene af dem, da hun var oppe i havstuen, det var der, vi startede op, der gik hun hen til muren heroppe oven, lige heroppe ovenover, og fortalte os, at her skete noget mere. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad det er, men hun så kommer herned, så hun slet ikke i tvivl længere. Hun går her lige hen og fortæller, her sidder der en mand
Mordende. Det var dengang slottet blev bygget, der var den Schackbeis, altså sådan en, som havde nogle folk under sig. Og han var åbenbart så ubehagelig en person, at de besluttede sig for at slå ham ihjel. Så det gør de. Og så skal de have lige skaffe godt af vejen. Det er faktisk ret enkelt. Slottet var ved at blive bygget på det tidspunkt, kommer sådan set prop ham ned i jorden. Eller slutter ned i muren. Så der sidder han ned. I hvert fald, hvis man kan stole på den klaviante. Jeg har tænkt på, måske kunne vi få Svend og Sande overbevist om, vi skal da lave et hul i muren. Ligesom man har på Dragsholm. Det er ikke fordi, så kan man, og der kan man kigge ned, og der kan man se, at der ligger et skelet nede i bunden. Det er ikke fordi, den historie her så ikke så meget med Gram Slot at gøre, men jeg synes, den er så uhyggelig, så den lort er der en gang imellem. Det var et grevepar, hvis unge datter var blevet frugt sommerlig. Det var en kæmpe skandale. Efter datidens moralbegreb kunne det faktisk ikke blive meget værre. For faren, det var en af kalene på Ovtsgården. Så det var rigtig stor slem. Dog, trods alt ikke så slem, men ligefrem at slå hende ihjel. Så man nøjes med at mure hende ind. Så kan vi jo kunne hun jo se der og fortryde så lang tid, det så kunne lade sig gøre. Jeg har godt nok nogle gæster med for nylig, der fortalte mig, at inden hun blev muret ind, der var det nogen, der gav hende rigtig godt at drikke. Det synes jeg godt nok var hensynsfuldt. Men der ser hun som sagt inden den, eller ligger hun så stadigvæk og kigger. Så måske får vi hul i muren, men at slottet er totalt fredet, så jeg tror, det er ren utopi, men man har lov til at drømme lidt. Se den anden klaviante, da vi kommer herned. Så hen ved indgangen, der er der en lille niche, og vi behøver ikke gå hen og se, for vi kan ikke se noget alligevel. Men i den niche, der stod det træ. Det var skov, hvor før slottet blev bygget. Og det træ, der stod den kvinde bundet fast med halsen skåret over. Det var en kvinde, der ikke blev frugtsomme. Og det var hans mand så utilfreds med. Han førte hende ud i skoven, bandt hende til et træ og skal halsen over på den. Hun stod faktisk stadigvæk derhen, og var helt flov over, hun ikke kunne få bort. Det var kvindens opgave dengang. Jeg fik en mail for et par år siden, nogen der var i gang med noget slægtsforskning. Involverer en person her på Gram Slot. 17 børn. Er sgu mange af det. Det er jo stor børnedødelighed. Og skulle det gerne være sådan, at det er nogen, der overlever, så de kan forsørge forældrene, når de blev gamle engang. Så derfor var det virkelig stor slem. Men se, han skal slet ikke bekymre mig for. Hun har forladt slottet. Hun er kommet derop, vi alle sammen skal engang. Det er faktisk noget, som vores slotfrue har sørget for. Hun har sendt da nogle stykker afsted. Nogen, som hun synes, det var synd for, og nogen, som hun synes, generede familien. Så en del har forladt slottet. Jeg har dog bedt hende om at stoppe. Vi skulle da gerne have nogen tilbage, som måske kunne få skrækket vores gæster lidt. Men ja, det var det, vi ville fortælle her. Så går vi videre ind i vores gamle køkken. Ja, men så står jeg i vores gamle slotskøkken. Og det er simpelthen ikke, fordi jeg har nogle specielle historier herinde fra. Der var der en kvinde med for ikke så lang tid siden, der spurgte mig, om det ikke var sket en voldtægt. Det kunne hun få med mig, og kan jo ikke noget til, så det kunne ikke hjælpe hende med. Men ved I hvad? Når jeg altid holder en lille pause her, så er det faktisk for lige at finde ud af, er der nogen, der har nævnet lidt i, eller pustet koldt i nakken? Og det er så normalt ikke, og så siger jeg gerne, ja, men ved I hvad jeg så gør? For jeg er det ret langt turen sådan. Altså ikke får endt ud af det, så får jeg nogle gode motion. Så når vi op på det aller øverste loft. Jeg synes da, I skal have lidt valuta for pengene. Så vi går videre herindad.